Og så vil Jan interviewe Tove, og så vi kan høre lidt om, hvad det er, hun har skabt. Og stille hende et par spørgsmål. Så. Tak. Tak. Tak til jer alle sammen. How many of you speak English here? Up, take the hands up. It's about 10 people. So I will, to the English first, I will say, I will first talk to Tove in Danish language and make it short, and then I will translate it right away in English. So you have it in two languages. And we will try to make it slowly, so everyone understand what we say. Okay, I will start. I know Tove and me know each other since 2010 or 2013, because we have a common interest in Martinus spiritual science. Maybe it's better if I talk in English. Will that be okay? No. Now I forgot to speak in Danish. No. I have to. Okay. Undskyld. Tove kan jeg også forstå det. Det er jo meget vigtigt. Hun har lyst til at svare det. De taler på dansk. Undskyld, jeg kom lige over i den anden bølgelængde. Men Tove, det er en stor ære for os alle sammen at være her i dag på din 90-års fødselsdag. It's a very, very big pleasure for all of us to be here on your 90-years birthday today. Og vi vil alle sammen om en halv time, eller åbne, så får du lov til at åbne din egen store udstilling. And in about 30-40 minutes, you will, all of you will, Tove will go out with all of us and open her own exhibition outside, on the other side of the wall. A big exhibition. Og Tove, det jeg vil fortælle menneskerne i dag, det er, at du er kunstner, og du har skabt en masse figurer. Det vil jeg fortælle dem på engelsk også, så de forstår, hvad det er, de kommer til at se. What we will go to see, what Tove have got a vision when she was in the 20 years, and then she worked 40 to 50 years on making more than 2,000 sculptures about the human evolution down from the smaller things out to the people who live outside our planet system. It's very fantastic. She was channeling everything down. So that is the way the exhibition is made. It's very difficult, maybe for many people to understand how it's come true. Og det jeg vil fortælle, Tove, det er, at du har, fordi vi er, det er vores fælles interesse om Martinus åndsvidenskab. Yeah. Og om lidt skal jeg spørge dig om noget, så ikke det er bare mig, der snakker. Så det vil sige, at vores fælles interesse er, at du har i mange, mange årtier læst Martinus åndsvidenskab, og det var det, vi startede med at tale om. Yeah. Fordi jeg var ude at give dig det, vi kalder de ægte bøger. Dem var jeg ude at give dig ude på Østerbro, fordi vi har noget, der hedder, inden for sagen, der hedder de ægte bøger og de uægte bøger. Så du var jo støtte til det, der hedder de ægte bøger. Ja. Og derfor skrev du mig et brev den 5.5.2015. I explain in English. So I know Tove for a long time, and our common interest is the spiritual science of Martinus, which we have in that exhibition out there. She's, all her life she studied that for a long time, since she was 40 years old, something like that. So we have this common interest. And she wrote me a letter the 5th May 2015. Så det jeg vil fortælle, det er, at Tove har skrevet mig et brev her, og det bliver meget rørt, for jeg fandt det sidste dag ude på lageret. This letter I found on my stock last 2 days ago, and she wrote it to me 8 years ago. And I will write a little from that letter. Så det er dit brev til mig, Tove. Jeg vil tillade mig at læse lidt op af det. Det har jeg lov til. I get permission. I got the permission to write a little. I only will take up the beginning and the end of the letter. Kære Jan, skriver Tove, jeg fik lyst til at sende dig en lille hilsen som tak for den dejlige dag, vi havde om Martinus og det stykke arbejde, du og dine gør for denne hellige sag. So she write here that she thanked me for a good meeting we had 2015 about Martinus spiritual science and about all what we do, I do, and all the other do for this holy case with the Third Testament and the Martinus spiritual science.
Og så skriver du, Tove, i slutningen af brevet, jeg vil bare læse slutningen af brevet, vi kan lægge brevet frem derude, for det er meget interessant at se Toves håndskrift. Og det er interessant at se, hvad hun skriver til sidst, de sidste fire linjer. En kærlig hilsen fra nisser og trolde og fer og dem ude fra rummet. Ja, der kommer de alle fra, og en venter på dig. Kærlig hilsen, Tove. So I try to translate into English the four last lines. I say it into English so they understand. Those from my home. So can you call me udefra? So a lovely greetings from the elves and the wizards and the what they are called, the trolls. Wizards and the trolls and elves, and all those, and the stars, the people from the stars, the star people, what she called Rummen, star people, where we are all coming from, where they are all coming from, and one is waiting for you, Jan. Okay, so that is what she said. Det er ikke mig, vi skal tale om. Det er dig, vi skal tale om. Fordi du, jeg kender jo din historie, og Alfen, som sidder et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvor han sidder henne. Han sidder der. Alfen og mig har jo fra Johnny Weber, som sidder deroppe, som du har kaldt Alfen, which you call the elf. He looks like an elf. And the children ask him, are you in the rings of, is one of the members of the rings of the lords? He looks so. Så han ligner en fra Ringenes Herre og Alfen. Det er derfor, du kalder ham Alfen, ikke? Men Tove, jeg vil sige til dig, at det som du fortæller jo mig, at du har fået en kanalisering for mange år fra via et medie, som hed Ida, som kanaliserede Aaron. Kan du fortælle lidt om det? Kan du fortælle mig lidt om det? Hvad foregik der der? Betød det for dig? Hvad betød det for dig? Ja, det betød meget. Jeg kom hos Ida en gang om ugen, og det var jo alt sammen åndeligt, det hun talte om. Ja. Og så sagde hun jo til mig, at jeg en dag skulle stå som talerøder for herre, ikke? Jo. Og det kom så til at passe. Det kom til at ske. Ja. Det kunne jeg ikke rigtig tro, da jeg var 40 år. Nej, præcis. Nej, præcis. Det kunne jeg ikke. Må jeg sige det på engelsk til? Ja. She is explaining me, Tove, what happened. She was, when she was in the 20s, she was going every week to a channeling lady, one of the most famous in Denmark, called Ida. And she was channeling directly from Aaron, the spirit Aaron, which is the brother to Moses. Moses' big brother, who was the first priest of the Jews. And he channeled down directly to her and called her up to the stage and said she will do something for mankind, but it will take many, many decades before it happened. And she will be a spokesman directly from God. So it's very high level. We are on a very high level of channeling here. And many years later, Sheila explained all the names last week. So there are two big channeling. So nu har jeg fortalt dem det hele, Tove, hvad du sagde. Men fortæl mig lidt om, hvad indtryk det gjorde på dig at gå og høre de der fra Aaron, de kanaliseringer. Hvad gjorde det ved dig? Jeg var bare lykkelig. Du var lykkelig? Ja, det var jeg for at høre. Ja. Og i det hele sagde jeg også fra lille skole, og det har været hele min tanke, og bare jeg kunne komme derned. Ja, lidt til lille skole. Ja, det var det. Men der har du også været på gange, jo. Ja. Jeg har gået på Martinus i mange år. Ja, præcis. Ja, og hørt det. Og læst bøgerne. Ja, det har jeg. Og det er også en stor åndelig forståelse, du har fået det. Ja, men jeg læser dem igen. Og du læser dem igen og igen. Okay. Dejligt at høre. Ja, og det giver dig jo inspiration, ikke? Og du har været igennem så grusom. Det er jo ligesom, dit liv er jo ligesom eventyrene, at den der grimme ælling skal gå igennem så utrolig mange ting, før det kommer hen og bliver en svane i den anden ende, ikke? Du har jo været i, må jeg sige noget om dit liv, eller vil du selv fortælle det? Nej, det vil jeg ikke. Jeg fortæller. Hun har jo overlevet fire mænd, hvor de tre er døde, og har haft tre børn, hvor to er døde. Så hun har været igennem et utroligt dramatisk liv, og en af de største skulpturer, hun har derude, det er sorgen. The sorrow. So,
I explain a little about Tove's life. She had 4 husbands, 3 died. She had 3 children, 2 died. And she had a very dramatic life, but an adventure, but a very dramatic life, ups and downs. So, but in the end, she's like the Ugly Duckling from Hans Christian Andersen. She started like a Ugly Duckling and she's end like a swan. So it is the story, in my opinion. Tove, fortæl mig lidt om, når du sad og arbejdede med leret. Hvad skete der med dig? Hvordan havde du det, når du sad og arbejdede? Rigtig godt. Jeg synes kun at leve, når jeg sad der. Du levede kun, når du sad med leret? Det var mit liv. Det var dit liv? Ja. Ja. Det var det. Så du arbejdede med det, og du fik det brændt, og du fik det brændt, og du fik sat stenene på og alt det der? Ja, det gjorde jeg. Hvor fandt du de sten, der skulle på dem? I forskellige steder i byen, i København, jo. Ja. Selvfølgelig. Så. Jeg bliver nødt til at fortælle dem det lidt stykkevis, så det engelsktalende forstår, hvad der foregår, ikke? Ja. Ikke, Tove? Jo. Så, I talked to Tove, she was happy. What happened when you work with the sculptures? Emileret, hvad siger det på? Clay. The clay. When you worked in the clay. She was very happy, filled of happiness. And they bought all these small stones in all kind of colors. You will see in half an hour, you will see how they are decorated with stones, which has a specific meaning. So, vi er nødt til at have 2 sprog, jo. Ja, det er klart. Det er klart. Hvad siger Martinus om det med sprogene? Til sidst, hvad skal vi så? Ja, hvad skal vi så? Så skal vi kun have 1 sprog, jo. Vi ender med 1 sprog til sidst, ikke? Ja, det er dansk. Ja, dansk, det er sådan, der siger. Ja, det siger han faktisk. Et nationalt sprog, der er det sidste dansk, men han siger, det næst sidste, det er esperanto. Esperanto. Men til sidst siger han, det sidste nationalsprog, der overlever på jordkloden, det er dansk, fordi vi læser teksterne på originalsproget. Ikke? Så du har rejligt med dansk, du er lidt foran mig. So we talk about the language problem. We have a big language problem because we have 178 languages in the world. But I ask Tove, which will be the last language on the national language on the planet? And she answered right away, Danish. But it is, according to Martinus Peters of Science, that will be the last national language on the earth because we will learn it, we will read the text in Danish. But the big language worldwide will be Esperanto. Because it's a unique language which it will substitute all the other language. They can never agree to talk English or Chinese or something like that. They will only give problems. So hvad angår sproget, der kommer et fælles sprog, men kunst, så vil jeg tale om kunsten, din kunst. Du har helt godt sagt til mig, det er ikke kunst, det jeg har lavet. Men det er jo kunst i allerhøjeste grad. Og det, du har fået kunne kanalisere det ned, det er utroligt. Det siger du. Det siger jeg jo. Det siger jeg jo. Men jeg tænker, hvad frygtede du med dine skulpturer på et tidspunkt i 2010 og 2013? Hvad tænkte du, der ville ske med dem? Ja, hvor skulle de havne? Jeg havde jo ingen steder, de kunne havne. Jeg kendte ikke nogen. Alle dør jo om mig, når jeg bliver så gammel. Ja. Ja, jeg vidste ikke, hvor de skulle havne. I skraldespanden. I skraldespanden? Ja. Ja, hvem tager sig af dem? Hvem var interesseret i dem? Hvem var interesseret? Ja, præcis. Ja, det var det. Men så mødte vi jo hinanden. Så mødte vi hinanden. Og så sagde jeg til dig, jeg finder et sted til det. Ja. Ikke? Og det er jo så sket nu endelig, ja, definitivt. Det er sket nu. Det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk. Det er fantastisk. Og du var jo rigtig nervøs ved, at de skulle forsvinde ud i den blå luft. Men jeg gav dig håndslag på i 2013. Jeg finder et sted til dig. Jamen, jeg var jo ked af det. Jeg kunne ikke tro andet. De bare forsvandt ud i ingenting. Præcis. Ja. Men så sker der det, at du var meget fortvivlet for 3-4 år siden. Så hvem viste, så viste Martinus sig for dig, ikke? Ja. Hvad skete der? Så sagde Martin, der er et sted til det. Og så var han væk. Han materialiserede sig lige for andre, og så forsvandt på et sekund. Væk. Ja. Så, og der vidste jeg den, I explain later in English all this. Så der vidste jeg, da du ringede til mig og var ked af den morgen, der vidste jeg, nu er klokken, hvad klokken var slået, og hvad skriften var på væggen. Det er nu. Og så trådte Hellebæt, min hustru, som sidder på første plads der, hun trådte til og sagde, at det kommer ned i bankboksen. I Danske Bank, som hun havde ude i Brøndby Øster. Det var generalprøven på det.
Ja. Det var generalprøven, at vi kunne finde ud af at stille vitrinerne op overhovedet. Og så endte det jo så til sidst hernede, det taler vi om lidt senere. Det er rigtigt i stedet, det permanent skal blive vedblivende ved med at stå. I try to explain and remember what Tove said about the whole thing, how it happened. 2013 she was very sad because she thought everything would be thrown out in the container. Because all around her died and no one knew what she was creating. She did not understand the creation. And I said, I gave her a promise, 2013, I'm very good in promising, but this is one of the promises I kept. So I simply promised her, Tove, that I will take care of that and I will find a place for it. And 3 years, she was still afraid. She had only one daughter left and she did not understand the meaning of the creation. So about 3 years ago, Tove called me one morning and she has had a vision. She has seen Martinus materialize 2 seconds in front of her and said, there's a place to put it. And then she called me short time after and I understood I had to find the... at that time, we put it to Helibet. We put it to Helibet for about 2 years in the bank box. But then Helibet closed the company and we put it on stock. Tove paid for putting it on a stock room, a storage, and there he stood for about 2 years. And then we were starting to looking all over Denmark to find places. And I think this is place number 5 I saw it because of Bob who was here. And then we got the connection to Aune, and it's a very good connection we have here. I must say indeed, a very surprisingly good one where we also put our school down and we could put the exhibition because Christiane and the team around Christiane decided after some talks that they would like to receive it and to have it here. We lent it, belongs to the exhibition, belongs to Livet Skole, is donated to us in testament and everything, and we lent it out. We have a loan agreement with Christiane on top there. So we loan it out to you down here, and we hope it will stand here for generations, long time after our life. This is our hope and our goal. So let's see what happened. I think the Providence will support it, the guardian angels and all this will support this project. I'm quite sure. Jeg fortæller dem, Tove, hele historien en gang til. Jeg fortæller dem, at vi er sikre på, at forsynet støtter den her sag. Og dine skulpturer, og de bliver bevaret, og de bliver passet på dem. Og alt foregår jo også efter gaveprincippet herude. Vi har sat en stor bankboks, hvor dem, der donerer i den bankboks ude den anden ende, de putter penge i, eller mobilepay, og det går til Avnø Højskole. Ikke til Livets Skole, det går til Avnø Højskole. Hvis der bliver så mange penge, så kassen flyder over, så har jeg sagt til Christiane, så kan hun give nogle af dem tilbage til Livets Skole. Men det går primært til og lys og varme og vand og alt det, der koster at drive det her kæmpe center. Så det går til Avnø Højskole, det I putter i gaveboksen dernede. Det skal, så er vi helt klar over, det er den måde, det foregår på. Og jeg er sikker på, at der vil komme en masse penge ind til at støtte det her formidable projekt. Men det specielle, der var ved den her væg herude, det var, at vi opdagede, at væggen har præcis den dimension, som på centimeter faktisk, som de 13 vitriner har. Og det var simpelthen, jeg fik gåsehud, da jeg så det. Jeg var nede med Johnny og målte op og tænkte, det var da mærkeligt. Det passer præcis, den buning herude. Og så havde man lidt dans frem og tilbage hernede, men skal det stå her eller der? Så endte det med, det kom til at stå der alligevel. Magisk, fordi Christiane kan fortælle en historie med at danse nogen på gulvet. Det kunne ikke bruge det til at danse, hvis det stod midt ude på gulvet. Så vi fandt ud af, at vi skulle lige have sådan lidt hen til kommoden og tilbage igen. Og så gik det op i en høj enhed. Men Tove, in English maybe. I'm talking about how we placed the whole thing here, but you can talk to me about it later. How we found the place and how Martinus said it should be there's a place to her in a vision, in a materialization. And there after that time, we understand it must be here. It's the final place. Tove, jeg sidder bare og snakker. Nej, det skal du have lov til. Det skal jeg have lov til. Ja. Jeg synes simpelthen, det jeg vil sige om dig, det var, at du er kunstner på mange planer, du har skrevet jo også breve.
fordi du har, jeg har et brev, hvor du skriver til Janne Aamund, en berømt dansk forfatterinde, der var i fjernsynet, og en udtalte, at hun var en dum kælling, der bare skulle dø. Og så skrev du et brev til Janne Aamund, et trøstebrev. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Jo, ja, jeg hører, hun sidder og siger, hun har fået et brev, hvor der står, din dum kælling, hvornår dør du? Og så, ja, mig kan jeg, mere kan jeg ikke huske, så tænker jeg, at Janne Aamund skal have et brev. Det er synd, hun skal høre sådan nogle grimme ord. Ja. Og så skrev jeg til det. Ja. Og hun skrev tilbage til dig? Ja, hun skrev, det var det smukste brev, hun havde fået. Det er helt utroligt. Det er helt utroligt. Og hun skrev også, at det brev ville blive opbevaret efter hendes død til hendes børn og børnebørn. Ja, det skrev hun også. Og det var det smukkeste og lille rørende brev. Ja. Hun, Tove er jo, kan jo ikke bare lave skulptur i det, hun kan også skrive, og hun kan lave digte, og hun kan rime. Det er helt fantastisk. Og se hendes bogstaver, de falder bagover. Altså, en grafolog kan få meget ud af det. Men what I'm talking about is, Tove is not only an artist in the clay. Clay, she is also an artist in writing and poetry and all different things. And you now start, og nu har du startet med at male. Hvad siger du om det? Du har malet himlens port. Hvad vil du sige om det? Det hænger over din seng. Hvad skal jeg sige om det? Jeg skal først til at lære det rigtigt. Ja, du går i gang med at lære det. Ja. Og det gjorde du jo også med læret. Du kunne gå i gang med at lære det. Ja, jeg kan da huske, at mine søskende sagde, hvad er det dog, Tove render hjem og giver vores forældre? Men det har nok ikke været kønt. Men jeg blev jo ved. Du blev ved? Jeg blev ved. Og så endte det jo med. Det bliver bedre og bedre. Det bliver bedre og bedre. Man skal jo bare øve sig. Ja, man skal øve sig. Ja, det skal man jo øve sig. Ja. Og så endte det jo langt fremme. Jeg tænker alt det med rummændene. Det der slog mig mest, da jeg kom ud til dig allerførste gang, og jeg så, at alle dine rum var fyldt med skulpturer fra gulv til loft. Badeværelse, soveværelse, køkken, alt. Der var fra gulv til loft, stod der figurer. Så sagde jeg, hvad laver du? Jeg laver rummænd. Nå, du laver rummænd. Nå, sagde jeg, det var da specielt. Hvorfor lavede du rummænd? Ja, hvorfor laver jeg rummænd? Det var vel inspiration, jeg fik. Ja, selvfølgelig. Jeg interesserede mig jo for, at der var mere om det lille Danmark, der eksisterede, ikke? Selvfølgelig. Ja. Hvad tænker du om det der med, at vi bor på andre planeter? Hvad for noget? Det der med, at vi bor på andre planeter. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, det er rigtigt. Ja, det må være rigtigt, ikke? Ja, ja, det er det. Selvfølgelig. Ja. Altså, we talk about... we talk about that Tove also thinks that we live on different planets. We are not living only in little Denmark on the Earth. We live also interplanetary, in other on other planets and galaxy systems. And this is sure out there. So det er det med planeterne, Tove. Ja. Ikke? Det har jeg tænkt på lige min ungdom. Lige fra din ungdom, at vi må. Ja, der er liv derude. Der er liv derude. Ja, det har jeg. Hvorfor tror vi mange mennesker så, der er vi de eneste levende væsener i universet? De er jo ikke nået længere åndeligt set. Nej, de er ikke nået længere åndeligt set. Nej, jeg ask Tove, why do many people... Det skal jeg sige. It's true. And to ask Tove, why do many people think we have only one life and we only live on this earth? It's because they are not more developed, she said. It's a kind of development in consciousness, because of course. Evolution. Yeah. Hvad skal vi fortælle de her lyttende mennesker? Hvad har de brug for at høre? Ja, det vil jeg ikke sige. Det vil du ikke sige? Nej. Det vil du ikke sige? Okay, det er hemmeligt. Okay, men... Jeg skal jo ikke opdrage dem. Nej, du skal ikke opdrage dem. She shall not. No, she is not giving us some commands or something. She will not say what we shall do. It's up to us. It's a good answer. It's a good answer. So Tove, jeg tænker jo, det er jo helt fantastisk, at vi er nået så langt fra 2013 til i dag med det samarbejde, vi har. Nu har vi også samarbejdet med Christiane og hele teamet hernede, med John og alle de andre, der er i gruppen. Så vi har, Christiane er jo ikke alene hernede, der er en hel gruppe, et helt team bag det her kæmpe sted, med 73 værelser med bad og du og det hele. Det er jo helt vildt, hvad der foregår her. Og derfor, vi kunne jo også godt
De laver godt mad hernede også. De laver fantastisk mad. Og de laver også god landbrug. Så de har forstand på mange. De kan mere end deres fader vore. Det er lidt specielt. Det skal vi nå alle sammen. Det skal vi nå alle sammen. Ja. Så jeg tænker, Tove, jeg skal tænke, om der er mere, jeg skal spørge dig om, før vi åbner udstillingen. Du åbner udstillingen. Er der nogen af jer, der kunne komme til at finde på noget, jeg skulle spørge hende, Tove, om? Noget, jeg har glemt at spørge hende om? Har vi udtømt det første spørgetid? Jeg tror, vi er kommet rundt, ikke? Jeg tror, vi er kommet rundt til det, vi skulle. Jeg vil bare sige, Tove, det er jo helt... Jeg bliver jo vildt betaget. Jeg vil så lige sige... Jeg vil bare spørge Tove, om hun vidste, hvad det var, hun lavede. Helbeth spørger, om du vidste, hvad det var, du sad og lavede. Nej, egentlig ikke. Egentlig ikke. She did not know what she created. And that is more unbelievable when you go out and see what she did. It's really... It's because she is... Jeg vil fortælle en ting til dig, Tove. Det er, at du har en fantastisk intuition. Intuition, det taler Martinus jo om. Vi har ikke så meget af den, men vi har... Du har en speciel, udviklet, unik intuition. Nu har jeg kendt dig så mange år. Du ved ting bare... Det er det, hvad siger, you know the nose. We know. Du har næse for tingene. Du har en kæmpe intuition. Og jeg har aldrig mødt et menneske i det her liv, der har så stærk en intuition som Tove. Hun ved bare besked om ting, der sker, uden hun har læst det eller set det. Hun ved det. Intuition er jo facitviden, ifølge åndsvidenskab. Det er bare et facit, du får ned. Så skal du forklare andre bagefter. Det kan være svært nok. Og det er jo det, Tove har svært med at forklare, hvad det er, hun har lavet. I said to Tove that she has an enormously strong intuition. And intuition is not inspiration or ideas or dreams or is intuition is the strongest force in the universe. It's the intuition, the power of intuition. And you know, I know you for so many years and you know exactly what's going on. You don't need to hear it or read it, you know it. And that's the reason why she could create these things. And according to the spiritual science, we will all develop our intuition life after life. We will be better and better and better. It's all about that. Så jeg fortæller dem lidt om, hvad intuition er for noget. Og det har jeg, kan jo se, for jeg kender dig, og du har intuition for tingene. Og jeg har respekt for, til at begynde med at tænke, hvor kan hun vide det fra? Men nu har jeg respekt for, hvad du siger, fordi du taler ud fra intuition ret så tit. Og så må jeg bare sige, nå. Det ved jeg ikke. Du må bare sige, nå, og bukke mig i ærbødighed. Ikke? Og jeg er glad for vores... vi er mange, der er glade for at kende dig. Helbeth er glad for det. Johnny er glad for det. Alle mulige, der sidder her, er glad for at kende dig. Tak. Ikke? Du er vores spirituelle familie. Jeg ved godt, din egen familie, de er jo enten alle sammen døde, og du har der en tilbage, som du skal forsones med til sidst. Som vi, din datter Bente, ja. Som vi tager herned. Vi skal nok invitere hende herned og på et tidspunkt. Men det, der kommer til at ske, det er, at vi er din spirituelle familie. Vi er din spirituelle familie. Og du har selv valgt os. That's the difference between the family by blood and the spiritual family. Because the spiritual family, Tove have chosen... We are the chosen ones by Tove, because she choose those people who shall help her. That's the way it's going on. Så nu tror jeg, stille og roligt, vi skal gå ud, og jeg tager lige Tove ved armen, og så går vi stille og roligt ud den vej, vi skal alle sammen den vej ud, og så lader vi lader Tove gå først, alle sammen, og så går vi ud og lader Tove trække forhænget til side, og så indviger Tove selv sin egen udstilling. I explain in English. Now we have finished the interview, and then we will go this way out, all of us, and Tove will go first, and you will follow. It's like in the church, it's the same, but it's not a church, it's an education center here. So we go this way out, and Tove will be the first one who take the veil, the curtain away, and so she opened her own exhibition in 5 minutes. So Tove go first, and I follow her,
and then we will meet out there, all of us. Og jeg tror det er ret vigtigt at sige, at Tove har faktisk ikke selv set udstillingen. Okay. Ah. Ja. Yeah. Tove don't know what she's going to see. This is a surprise. Jeg tror, vi er ved at være klar, ikke, Tone? Så jeg tænker, at du skal trække... Jeg ved ikke, om du vil sidde sådan der, eller du vil stå på den anden side. Ja, sådan der. Så vi er klar til den officielle indvielse af Livets Eventyr. Af udstillingen Livets Eventyr, lavet af Tove Starup. Og det er i dag den 23. juli 2024, og det er Toves 90-års fødselsdag. Så Tove, du skal over på en eller anden måde have fat i det der. Ja. Hvordan man nu end gør det. Og hive i det. Jeg tror bare, du skal hive i det. Kan man det? Kan man hive ned i det? Åh, det skal ikke. Nej, det skal bare sådan. Ja, ja, det er så fint. Det er så fint. Ja. Så er den indledet. Sådan, du. Sådan, så ser det ud. Så vi har skrevet Livets Eventyr op over. Så der har vi alle feerne og troldene. Er I gode? Er I gode? Hun er ved at kunne have en gaber eller en småbogen. Ikke? Er det ikke utroligt? Du har lavet alt det der, og det er hele nede bag. Det er den katalysator, der sætter hele udviklingen i gang. Den navnløse, der skubber hele udviklingen i gang. Helt fra begyndelsen. Den lille figur, den lille fyr dernede bag, navnløs, siger hun, den kommer fra uden for mælkevejssystemet. Den sætter hele udviklingen i gang på jorden. Alle heksene, alle troldene, alle feerne. Og der er gode hekser og dårlige hekser. Der er alle slags. De der ser gode ud, ikke? Nej, jeg lavede det. Ja, det var lavet af det. Er det ikke utroligt? Og det er Tomme Lise, ikke? Det er Tomme Lise, ikke? Det er Tomme Lises mor, ikke? Jo, det er Tomme Lises mor. Ja. Og det er det Tomme Lise, du har dernede på den der? Der står på bladet, ikke? Det må det være. Det må det være, ja. Ja, hun shiner ude i verden. Ja. Det er utroligt, hvad du har skabt. Nej, har jeg lavet så meget? Ja, du har lavet. Du har meget mere, du. Der er 16 vitriner mere. Her, hun siger jo, fuglene er budbringere fra Gud. Det er dem, der, du ved, den hvide due, der kommer, og alt det der, ikke? Altså, de hvide fugle er redskab til at finde fred og til at finde det. Ja, nej, jeg tror bare, ja, det må du have gjort. Det tror jeg, du har gjort. Ja, jeg er ikke malet på. Nej, men jeg tror, du har skabt den i et lærer, når jeg så derinde. Nej, men det er jo voldsomt at se. Det må være malet hvide, ja, tænker jeg. Er der alle sammen? Ja, det er helt vildt. Det er, jamen, tænk, du har kunnet skabe det, Tove. Det er det, der er så ufatteligt. Og du har lavet dem i sådan et system af grupper. Jeg følger ved jorden, og så ender man nøjere. Jamen, det er jo så. Så siger hun, at... hvad hedder hun? Tilla her. Der fortæller hun jo om... Han sagde, troldmanden til visdomsguider. Og det her er det, hun kalder hende Esmeralda, hende over i hjørnet. Så det er hende, der sørger for, at vi kommer godt ind i solen. Hun skaber rum, sagde hun. Det er derfor, du lavede det rum rundt om hende. Hun skaber rum. Og dem her, de har noget med drømmene at gøre med dem. Hvide små troldmænd giver gaver til andre væsener i skoven og materialiserer sig.
så har du kuglevæsenerne dernede. De lever på den nordlige halvkugle, og den sydlige halvkugle skaber, de hjælper os med, at komme ud af dårlig humør og sådan nogle ting, og kulde. Det er jo ikke, at man så meget. Du har mange årtier til at lave det, ikke? Og så har jeg jo delt af husnisserne og skovnisserne. Husnisserne og skovnisserne. Du kan se, det er noget med huset at gøre, ikke? Ja, du har arbejdet i den her inspiration hele tiden, ikke? Det må være det. Du sagde, at du levede jo først, når du var i den her inspiration. Også det der med, at i næste liv vil du lave store skulpturer, ikke? I menneskestørrelse. Du øver dig hele tiden. Det siger, men det kommer du sikkert til, hvis du ønsker det. Så tiltrækker du det jo. Jamen, jeg ønsker det. Ikke? Tænker jeg. Du sagde noget med, at du havde lært at udhule de der store høner. De skulle udhules, kan jeg huske, du fortalte mig. Det havde været svært. Alt skal udhules. Ja, så ikke det springer, når de bliver store størrelser. Ja, springer de, ikke? Ja. Udhules. Udhules. Det skal kurene jo også. Ja. Ja, det er jo det. Og du fortæller jo også rigtig meget om kristendommens historie. Det kommer jo over. De starter jo ikke. Så kommer vi over til Jesus, ikke? Og så har du været herinde på nogle offerkulturer. Var det hende, du kaldte sorgen til at begynde med? Den der over i hjørnet, ikke? Ja, og det her himmelens bord her, ikke? Med den halvdel, og Sankt Mikael, som holder vaks, så er kun de gode kommer ind, ikke? Jo, den ene halvdel. Ja, den ene halvdel, lige præcis. Men det er også kun meningen, du vil lave den ene halvdel, ikke? Himmel. Den fjerde himmel, ja. Ja, der mangler den anden. Ja, men det gør ikke noget. Vi forstår godt, hvad det betyder, jo. Ja. Jeg kan ikke sige, at jeg kommer til at sætte frem, så kan I jo vælge en tidspunkt, når I kan lade komme. Om 20 minutter. Bare sige, at jeg kan komme ned, og jeg må gerne bringe det med. Okay, så fint. Og de må også gå ja. Ind i en sauce. Nå ja, er det nu eller om halv, om kvarter? Det siger jeg. Hvordan gik det? Ja, vi har prøvet. Her har du over det hele han har vi ikke taget, for han var lidt ødelagt med hatten. Vi har ham i en kasse. Sheriffen, ham har vi, vi ved ikke om vi kunne rekonstruere ham godt nok. Han havde problemer med hatten og sådan noget. Ja, han har gået noget i stykker. Han kan godt sættes op, tror jeg. Men det behøves ikke. Det behøves ikke. Ja, ja, vi har lignet også med det. Og så to indianer, ikke? Her skrev hun, det var en lys alien, som er symbolet på tiden, og hun vil med tiden lave retfærdighed på jorden. Det står der også i Bibelen, altså retfærdigheden kommer til sidst, ikke? Altså man følger livslovene, det er jo det, det betyder jo. Ja, ja, med korsets tegn i midten, ikke? Der står Elvia Madigan opholdet til helgen i himlen. Hun opholder sig på kærlighed. Fordi det er utroligt interessant, det hele med denne historie med USA. Du har her også Jefferson dernede, den tredje præsident, der er i USA. Ham, der står på den nederste hylde.
Og hun siger, at han er en blanding af en menneske og en trold, der er. Og han, hans andre, var jo en af de fem founding fathers i USA. Han indførte demokratiet. Alt det her, det handler jo meget om indførelsen af demokratiet og indførelsen af kristendommen i verden. Ja, det er bare det. Ja, det er det. Det vil være en glæde at være det. Og her det er nogle af alt det her, det er noget med kristendommen, og jo ikke, det er noget med kong Arthur. De er alle sammen rådgiver til kong Arthur. Altså jomfruer og i England, det handler om England, alle det her rådgiver for kong Arthur. Hun sagde, at kong Arthur var en rigtig konge. Han levede i virkeligheden. Og ved slottet, Capelotte og alt det her. Hernede, der har du folk, der gjorde gode gerninger. Maria, en jødinde, Johannes, en englænder, og Esmira, en jødisk dame. Tre kristne, som gjorde gode gerninger. Ganske almindelige, ukendte mennesker. Og så har vi dem hernede. Det er fra renaissancen i Italien, som var, det ser mere munkesystemet, ikke? Og nede i bunden, der har du før kristne folk, der døber folk i Spanien og sådan, men det er før kristendommen. Mm-hmm. Og så kommer vi over til atlantisfolkene herovre, den næste vi træner. Så kommer vi over i højere og højere energier, og hernede, der siger hun, det her er efterkommere fra Atlantis, hentet tilbage med rumskibet for cirka 300.000 år siden. De blev hentet tilbage, og så kom de tilbage og lavede pyramiderne. Det er også det, Martinus siger. De blev lavet af folk fra Atlantis, der gik i forbindelse med Egypten, og de giftede sig med dem. Så kunne de, det var overjordiske væsener, der kunne lave. Ja, det er jo helt. Jamen, du bliver forbavset, ikke? Men du har også arbejdet med det mange år tidligere. Ja, det har jeg. Ikke? Det ser voldsomt ud, når du står alle sammen på én gang, ikke? Tænker jeg. Her siger hun, at dem her, det her rejse med lysets hastighed, de har ingen tidshorisont. Og de her evighedsforståelse, det er jo så folk, der har kosmisk bevidsthed. Du er heroppe. De har jo evighedsforståelse. De forstår, de må have fået kosmisk bevidsthed op på det her plan. Nej, men nej, det er jo, dem kalder hun tre muffer. De er spejdere. Det er nogen, der går ud i forvejen og sonderer terrænet. Det tror jeg også, at vi tyder. Men du har også lavet alt det. Og vi har stillet det præcis op, som det stod i Bangkok. Præcis på samme måde. Og hun sagde, at der må ikke ændres noget på det. Inden må ændres. Ikke noget nyt, ikke noget nyt. Jamen tak, det er et kæmpe samarbejde. Ikke? Det er virkelig kronekom. Og her har du, her står Moses far og mor. Men Moses er der ikke. Du sagde, Moses den er forsvundet. Det skulle have stået her. Men det er længe siden, det er sket. Det er Moses mor, en hebræer, altså en jøde. Og en egypter, det er far, det var en far og Rom. Det var på Moses tid. Det her, det er, hvor vi er her og her omkring. Obolus, det har vi. Det er, betyder obolus. Det betyder en mønt. Han har en mønt på maven. Kan du se, det er en mønt. Og der har man, han kan skabe noget helt unikt. Obolus, det er navnet for at kunne skabe noget unikt. Du har skabt noget unikt. Det du har lavet her, det er unikt. Ingen andre på jorden kunne lave det her. Ja. Men han har, hvis du ser Tove, du begynder at få tre enhedstegnet rundt om hans hals. Der har han ligesom tre huller. Og du ved, der er ligesom, nu kommer vi over i tre enhedsforståelsen. Det er herovre i den næste. I den næste nej, du arbejder jo i inspirationen. Når vi kommer herover, der er vi helt over i, at bare man er. Vi er faktisk over i jaret. Her er der en person her, der ligger og har lagt en bogud ind, hvor der står, det er den første gang på jordkloden, det er treenighedsproblematikken, der er beskrevet, og er en eller anden kirkefader, som havde, det betyder treenighed, men det er trekløver, der er oppe i toppen. Det er ikke et firkløver, det er trekløver, det er treenighed. Treenighedsbegrebet bliver indført i kristendommen. Og her der er det uendelighedsforståelsen, det er uendelighedstegnet. Kan du se det? Uendeligheden kommer der, korset kommer der, stjernen kommer der. Det er en ny fødsel af noget nyt.
Og alt det her, det er høje energier. Hun kom ind i så høje energier her, hun næsten ikke kunne tåle at stå der. Jo, så høje energier havde de her væsener. Og her, der siger hun, det er, de repræsenterer i virkeligheden symboler på, hvad Gud er. Symboler på, hvad Gud er. Det er helt vildt, og det bliver endnu vildere herovre i den næste. Det skal vi over og kigge på 13'eren. Og der er vi uden for Mælkevejssystemet. Når vi kommer herover, den øverste hylde, der har vi nummer 2. Jeg vil sige, det ser helt anderledes ud end alle de andre. Og ham der, for eksempel, han er planetsystemet G8, det findes uden for Mælkevejssystemet. Og her der står, de hedder dragoner, de lever uden for Mælkevejssystemet på meget, meget høje planer. Det er det, vi kalder forsynet, men på et meget, meget højt plan. Der styrer alle skytsingen, der er meget længere nede. Men det er jo fantastisk, når du kommer med her, ikke? Der kommer forskellige, der har forskellige talentopmuntring. En, der er opmuntret til snyd og bedrag. En, der fjerner sorg. En, der fjerner angst. Nej, men det er jo mærkeligt, ikke? Men er det ikke utroligt at se i dag? Ja, ja, vi har gjort, hvad vi kunne. Vi har gjort, hvad vi kunne. Godt har også gjort det meget med det. De er alkærlige, og de har meget stærk frekvens. Og så har vi din lille på den anden side, Tue. Der har vi julemonster. Ja, der er herovre. Der har vi julemonster. Der må vi sætte her. Der må vi være ind og sætte blot på. Så vi kan se dem på begge sider. Ja, du lavede en lund for. Du elsker jul, ikke? Jo, og vi er det eneste. Vi har lige brugt rundt og spurgt tyskerne dem. Vi er danskerne, vi elsker deres julenisser. De andre har bare nisser. Vi har ikke noget, der hedder julenisser. Vi har julemål med en rundt. Danskerne har julenisser. Det er det begreb, vi kun har i Danmark. Ja, den har du lavet. Der har vi taget med fra det der. Ja, alle sammen. Alle sammen har du lavet. Prøv at stå. Men det er jo to, det bliver meget levende på den måde der med gipsen, ikke? Ja, præcis. Og det der sølvglans og alt det der, det er så flot. De her to vitriner har de fyldt fra den anden side, der er hjul på dem, så de laver ude på gulvet hele ved vejen, så skulle de på den vej ind. Du ved, du kan jo gøre en dør her. Men døren er fra den anden side, så du kan ligesom flytte dem herud og putte dem i derfra. Hellebæt og så Johnny, de lavede dem, Johnny Weber, fik dem sat ind fra den anden side. Og så kørte de vitrinerne ind igen. Jeg ved, de har lavet kage til os. Så sagde hun, kage,